Hej folkens. Velkommen til igen. Goddag igen. Ja, Hvordan er det, vi har det nu? jeg har det faktisk meget bedre nu. Det var virkelig stærkt den der. Og Victor han tog det rigtig godt som en mand. Ja, så siger vi det. Kommer der med Ja, nu er det mig. noget, ikke? Så dit og dat. Se. Hvad er det? Du er fandme. Hvor meget rater du? Raider vil give den en god 8. Stærkhed vil ikke en god 8. Ud af hvad? Ud af 10. Så det var meget stærkt. Hvad vil du give den? Den her 150. 150 ud af 10. Ja, Så kan jeg godt gætte på, hvor stærkt den var. Det er vel? Jeg vil sige tak for, at I så med. hvis I skal smage en chili, tag kun en lille bid, ikke? Og skære et stykke af. Lad med at tage hele chilien i munden. Det kan I går ikke op til lande noget bare for at spise det, ikke? Tag det kun lidt i munden, så I kan smage, hvordan den smager, ikke bare brænder jeres mund ihjel. Okay. Perfekt. Og hvad synes du, den smagte af? Altså, var det stærkhed, du gav den? Jeg fik også 8. Var det stærkhed? Ja, det var 8. Det var så god smag. Jeg kan godt lide den, og det var lidt det der chokolade. Var det lang tid siden, du God smag der. Og hvad synes du så, hvad smager den af? Det var meget sådan chokoladeagtigt. Og så vi kom meget den stærke peber chili smag. Ja, jeg synes, min smager af en meget stærk peber. prime tip? Den har den der frugtsød. Sød Han er rig frugtig. Frugtsmag, ja. Det synes jeg, den er. Men farvel guys. Lad med at gøre det her derhjemme. Og tak for ingenting, Lukas. Vi ses derude. Hej.